Hej, jeg vil starte med at snakke om ugrupperet observationssæt. Vi har observationerne herover til venstre, og så lidt til højre for dem, der har vi hyppighed, hvor mange gange observationerne går igen. Og ved siden der har vi frekvens, og ved at finde frekvens, der starter vi med at dividere 5 med 29, og nedenunder, og det giver så 0,172, og nedenunder så er det bare 3 divideret med 29, som giver 0,103. Og så til sidst så giver det 1 lige ud, og så har vi fundet frekvens. Så til højre for det, der ser vi summeret frekvens. Og den første summerede frekvens, det er bare den frekvens vi har over for venstre, den trækker vi bare med over. Så nedenunder, så har vi den, så plusser vi den ovenover med anden frekvens herover i D4. Og det giver så 0,276, og det fortsætter jo bare med hele vejen ned. Og så til sidst, så giver det 1. Og så kan man så se, at man har lavet det rigtigt. Her har vi så et grupperet observationssæt, og det vil sige, at vi starter her med 25 til 35. Og så imellem 25 til 35, der er 29 hyppigheder, eller så nærmest enheder, kan man godt sige. Og nedenunder fra 35 til 45, der er der 20 enheder nærmest. Og så for at finde frekvensen af det, så dividerer vi 29 med 59, og det giver så 0,49. Og nedenunder, så dividerer vi 20 med 59, og det giver så 0,34. Og så er vi henne ved summeret frekvens, hvor at man i den første her, der tager vi den første for først så giver det 0, så det står der bare, det er ikke noget sprudt noget. Så kommer vi hen til summeret frekvens her i række 4, og så frekvensen til venstre her trækker vi bare med over, og så nedenunder, så skal vi så plusser vi den ovenover med den til venstre, og så giver det så 0,83. Nedenunder, der ligger vi så 14 mere til, så giver det 0,97, og så i den sidste, der ligger vi 0,03 mere til, og så giver det 1. Og så kan man så se, at man har lavet den rigtige på den måde. Og de tre næste herovre til højre, dem kommer vi på senere hen i opgaven. Nu er vi så kommet til midtpunktet, og ved at finde midtpunktet, der skal man hen og kigge på observationerne i intervaltallet. Og i den første, der skal man finde midten af 25 og 35, og det giver så 30. Og i den næste, der skal man finde midten af 35 og 45, og det giver 40. Og det er så bare videre nedad. Det er så det samme, man gør hele vejen. Og så i produkt, der skal du gange midtpunktet med frekvens, som så giver 14,75. Og nedenunder, der er det så 40 gange med 0,34, som giver 13,56. Og så 50 gange med 0,14, som giver 6,78. Og så 60 gange med 0,03, som giver 2,03. Og så hopper vi lynhurtigt videre til kvartilsættet. Og første kvartil, den finder vi ved at sige, at man går op på 0,25 her. Man går 0,25 op. Og så sætter man sådan en streg over, og så ser hvor den rammer sumkurven henne. Og den rammer så sumkurven på 30,09. Og så går vi videre til medianen, som så rammer sumkurven på 35,25. Og så går vi så videre til tredje kvartil, hvor man så ser, at den rammer på 42,63. Og alt under tredje kvartil, det er så det man ser. Alt under tredje kvartil, det er så alle observationerne under 0,75. Og det alt under medianen, det er så alt det under 0,50. Og så går vi videre til middeltallet, som man finder ved at nu er vi så kommet til middeltallet, og ved at finde middeltallet, det er at lægge alle produkterne sammen, så bare plus dem sammen med hinanden som her, og så bare lægge de 4 tal sammen. Og det bliver så det giver så 37,12 til sidst, som vi ser her. Og så variansen, det er 40. Og den får vi ved at se sådan observationerne til det højeste observationstal, som er 65, og det mindste er 25.
Og forskellen der, det er 35, det er så 40, og det er så variansen, som vi ser her. Og standardafvigelsen, den finder vi ved at finde kvadratroden af 40, og det er så bare 40 og så kvadratroden, og det giver så 6,32. Typetal er det tal, der forekommer mest, så den bliver 10 på grund af, at det forekommende tal er 7 i hyppighed. Variationsbredde er det tal, variationsbredde er det højeste tal i observation minus det mindste tal. Middeltal er gennemsnit i hyppigheder. Middeltallet er gennemsnittet i hyppigheder. Standardafgivelse er kvadratroden af variansen. Kvartilsættet læser vi ved brug af trappediagrammet. Første kvartil er fra 0,25 og så nedenunder. Andet kvartil er 0,50 og så nedenunder. Og tredje kvartil er 75 og så nedenunder.